Sidste gang, der fik jeg monteret koblingerne her på batteriboksen og over på fødderne, og så fik jeg lavet de her battery hoses, hvor at der jo var tre forskellige muligheder for, hvordan man kunne lave dem. Man kunne enten vælge at 3D-printe dem i et fleksibelt filament. Det er jeg ikke rigtig gode venner med. Alternativt, så kunne man købe en plastikslange og så simpelthen male det her flettede look på den. Eller man kunne vælge at gøre det, som jeg så gjorde, og det var at finde det rigtige materiale. Og det var en jernarmeret brændstofslange, jeg fik fat i. Så udvendigt, der er altså det her flettede armeringslag, og så er der en gummislange inde i. Og den passer jo så ganske fint her på. Og de her koblinger, dem kunne man jo vælge at 3D-printe, eller som jeg så fandt ud af ved et rent tilfælde, at det altså også er koblinger, man bruger blandt andet til vandkøling til computer. Og det her, det synes jeg bare ser rigtig, rigtig godt ud. Men jeg er jo ikke færdig, hverken med batteriboksene eller med slangerne. Foran på batteriboksene her, der skal sidde sådan to såkaldte battery harnesses, som er sådan to metalbøjler, der sidder. Jeg tror, at de rent sådan designmæssigt, de har jo ikke rigtig nogen funktion, men jeg tror rent designmæssigt, så er det tænkt som om, at man kan åbne et eller andet, eller i hvert fald udløse dem, og så eventuelt løsne denne her, eller også så simpelthen glide et eller andet ud af batteriboksene. Men som sagt, de har altså ikke nogen funktion i virkeligheden. Men ikke desto mindre, så skal de jo selvfølgelig sidde på, fordi det er sådan, R2-D2 nogle gange ser ud. Og de her battery harnesses, dem har jeg 3D-printet. De ser sådan her ud. Og det gjorde de jo ikke lige, da jeg havde 3D-printet dem. Dem har jeg først givet sprayfiller, så har jeg slebet dem, så har jeg givet dem sprayfiller igen, slebet dem igen, så har jeg givet dem primer og slebet dem, og så har jeg givet dem blank sort maling og slebet dem. Og så har jeg bagefter givet dem den her kromspray, som er den samme, som jeg har brugt til domen. Og jeg er virkelig begejstret for looket. Det ligner, at de er lavet af aluminium. Og de kan jo ikke bare sidde alene. Altså, de skal sådan set sidde sådan her. Og for at holde dem på plads, så sidder der så de her, som også er 3D-printet og også er kromfarvet efter alle kunstens regler. Jeg vil dog lige sige, at jeg har ikke givet dem sprayfiller 117 gange og slebet løs på dem. Det har jeg ikke. Jeg har givet dem en gang spray primer, givet dem gloss sort, og så har jeg bagefter givet dem den her kromspray. Så jeg har ikke slebet løs på de her. Men det, der er ideen, det er, at de skal sidde. Den her skal sidde sådan her. Der. Og så skal den her sidde. Der er sådan en lille hak her. Og det passer til det hak, der er her. Så de her skal sidde der, ja, den her skal sidde der, og så skal den her sidde ned i sådan. Altså, den skal lige længere ned. Men jeg har ikke tænkt mig at mase dem sammen nu, for så skal jeg lige skille dem ad igen for at lime det her fast. Så det venter jeg lige med at gøre. Og så skal der selvfølgelig sidde endnu en her ved siden af, og det skal der jo så også sidde på den her batteriboks. Oven i hullet her, der skal så sidde sådan en her. Og hvis du kan huske tilbage for ja, hvad, 2 år siden, da jeg 3D-printede de her, der snakkede jeg om, at jeg 3D-printede dem ud af noget gennemsigtigt eller translucent filament. Så de er altså ikke malet blå. De er printet med blot semi-gennemsigtigt filament. Og det, der var min idé, det var, at jeg jo ligesom ville have dem til at sidde nede i hullet her, men der kunne være lys i dem. Og det er ikke ment som, at jeg tænker mig, at min R2-D2 skal køre rundt med lys i de her. Fordi igen, jeg vil gerne have, at han ligner R2-D2, og R2-D2 har ikke lys i de her knapper. Det er bare noget malet blå. Men jeg vil godt bruge dem som en form for kontrollampe. Men på den måde, at når han normalt bare kører rundt, så er der ingenting. Men
hvis der begynder at opstå en eller anden form for fejl. For eksempel, at batteripakkerne begynder at blive lave, så vil jeg godt have, at de blinker. Ikke blinker voldsomt eller noget som helst, men måske bare sådan gløder op, og så forsvinder igen, og så går det et øjeblik, og så gløder det op igen, og forsvinder igen. Men ikke sådan, at man virkelig lægger mærke til det, men netop kun, at operatøren af R2-D2'en lige bider mærke i, når man ser R2-D2 forfra, at hov, der er et eller andet, der ser ud som om, at der er et problem. Så jeg vil egentlig bruge dem som en form for statusindikator. Men det er ens betydende med, at jeg skal have boret et hul, eller to, for jeg har faktisk tænkt mig at sætte to lysdioder i hver af de her, fordi ja, så kunne man jo få lidt mere jævnt lys, forestiller jeg mig i hvert fald. Nu er vi lidt ude noget teori, fordi det er jo ligesom ikke prøvet før. Men det er også en betydning, hvis jeg borer to huller her, så skal jeg altså også have boret to huller i min battery harness. Og så skal jeg lige vise den ting her, fordi når de her, de sidder på batteriboksene, så kommer de faktisk til, jeg ved ikke om du kan se det, men de kommer faktisk til at svæve lidt. Altså der er hul her imellem, fordi de kommer til at sidde sådan lidt skråt. Og det gør det altså også i virkeligheden. Men ledningerne derfra, der vil jeg altså gøre det, at jeg trækker dem enten ned langs med her, eller op langs med her, for at få dem skjult så meget af vejen som muligt. Det tror jeg vil give det bedste resultat. Det kan også godt være faktisk, nu jeg lige står og kigger igen. Altså, jeg tror ikke, man lægger mærke til, hvis der bare lige går to små hvide ledninger ned direkte igennem bunden her. Det tror jeg faktisk, man ser mindre, end hvis der skal løbe en ledning her på bagsiden og gå op her til hængslet, fordi jeg kommer ikke udenom, at når det her hængsel sidder her, ledningen stopper her, og så skal den jo alligevel ned bagved. Så ja, det var lige en lynhurtig ændring i planen. Så er der en anden detalje, og det er, at hængslet her, der kan du jo se, der er ligesom hul igennem begge dele. Og ideen er jo, at de skal sidde sådan her. Men, sådan som jeg har set, folk har gjort det, så er det jo bare at lime de her dele sammen. Og det er jo sådan set fint nok. Men i min verden, der tænker jeg sådan lidt tilbage til det, som jeg har snakket om i andre afsnit. Hvorfor bare lime dem sammen, når man nu bare kunne sætte en fin lille skrue igennem med en lille mødtrik på den anden side? Fordi altså jeg forestiller mig jo, at de sidder sådan her i virkeligheden, og så trykker man på knappen der, og så kan man ligesom udløse dem, så de ligesom vipper op. Og så vil det jo give meget god mening, at der jo ligesom sad en skrue og en mødtrik. Så det er jeg altså tænkt mig at gøre. Men ja, lad os komme i gang med at bore nogle huller og prøve at se, om vi ikke kan få samlet det her. Så det her, det skal nok fungere. Jeg ved ikke, om du lagde mærke til det, men jeg tog jo benene fra den ene lysdiode og lagde over på benene på den anden lysdiode. Og det var før det også derfor, at det var vigtigt, at lysdioderne vendte en sådan, at det korte ben går til det korte ben, og det lange ben går til det lange ben. På den måde så sidder de to lysdioder i parallel med hinanden, og det er ens betydende med, at spændingen er den samme over de to lysdioder. Alt det der nørdede noget omkring Ohms lov og sådan noget, det skal jeg nok komme mere detaljeret ind på i et afsnit, når vi begynder at rode med elektronik sådan for alvor. Men nu er battery harnessen klar, og derved kan monteres på batteriboksene.
slut, så tror jeg, at jeg gør klogt i ikke at rode videre med dem. Nu skal limen bare lige have lov til at tørre. Og altså, det er epoxylim af den hurtige version, så det er tørt inden for 5-10 minutter, så er det knastørt. Men i mellemtiden, så kan vi jo gøre noget andet, fordi jeg har en 5 volt strømforsyning. Så hvis jeg nu lige sætter den til og finder en formodstand. Den er fin nok. Det er sådan med lysdioder, at det her tilfælde, der er det 5 volt, jeg har ud af strømforsyningen. Men man gør klogt i, selvom man sådan set godt kan sætte en lysdiode direkte på, så gør man altså klogt lige at have en formodstand på, så man ikke slår lysdioden ihjel over længere tid. Og det var derfor, hvis du lagde mærke til det, at jeg faktisk mærkede de her ledninger. Jeg malede sort på nogle af dem, og det er altså minus, fordi at jeg havde ikke lige nogen rød spritus. Så vil jeg altså foretrække at mærke den positive, altså plussen. Den vil jeg hellere mærke, end jeg vil mærke minus. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor. Jeg tror bare, det er en god skik at lige sørge for, at det, der er mærket, det er altså plus og ikke minus. Men ja, det kunne faktisk godt være, at lige snart jeg havde fået fingrene i en rød spritus, så tager jeg lige og mærker de to andre ledninger med rød, så jeg ved, at det er plus. Så bare for en sikkerheds skyld. Der sker egentlig ikke noget ved, at man bytter om på plus og minus, når det er lysdioder og andet, end lysdioden ikke virker. Men til gengæld, så kan det altså slagte strømforsyningen, eller hvis det for eksempel er en Arduino eller sådan noget, som sidder og styrer lysdioderne, som er det, jeg har tænkt mig, så har udgangene på Arduinoen slet ikke godt af, at man kortslutter udgangene, som er det, man gør, hvis man får byttet om på plus og minus. Så det vil være en dårlig idé. Nå, lad os prøve at se her. Så den sorte var minus, og den, der ikke havde noget, det var plus. Ha, det ser jo helt fint ud. Og faktisk ret blæret, fordi jeg ved ikke, om du kan se det her, men altså, kom nu. Det indfillet, som er inde i, det kan man jo faktisk se. Det giver sådan et kubemønster. Det ser da rimelig blæret ud. Altså, det kunne godt være, at jeg skulle have haft sat en tredje lysdiode i, altså så der sad en her i midten. Men det her, det fungerer også. Perfekt.